Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV. Jeg sidder sammen med en kæt sangerfaring fra Dansktoppen. Og hvad er dit navn? Peter Aldal. Hvor mange gange har du været med i Dansktoppen? Altså på Danmarks Radios Dansktop, der har vi været med en 3-4 gange. 4 gange, tror jeg. Og kommet på førstpladsen. Hver gang. Så det er fint. Hvad for nogle sange har du så spillet hen ad vejen? Og det er jo mere sådan dansk. Vi har spillet en sang, det her. Jamen, de hedder mange forskellige ting, men det er jo sådan en dansk top. Har du spillet med nogle af de kendte? Det har jeg spillet sammen med dem. Jeg har i hvert fald været samme steder, hvor de har været. Så jeg har været, hvor Richard Ravnvald har været, og ja, mange forskellige. Og Jørgen Biver? Også det, ja. Ham kender jeg også. Ham kender jeg helt personligt. Nu bliver han jo desværre død, jo. Men jeg kendte ham rigtig godt. Kan man leve af det? Af spil? Nogen kan, men jeg kan ikke. Har aldrig kunnet. Jo, det passer helt. Det var 2 år, hvor jeg levede fuldstændig af musik. Men ellers så fik jeg ganske mindre arbejde, og så har jeg haft musikken sådan som, hvad hedder det, et supplement til, også for at komme ud og have lidt sjov. Kunne du godt tænke dig at prøve at spille på Sølund Festivalen? Ja, hvorfor ikke? Det kunne da være lidt sjovt. Så, men det er det. Men nu kender jeg lige, hvad er det for en festival? For handicappet. Ja, det kunne jeg sagtens. Det kunne jeg sagtens. Så det kunne jeg finde ud af en gang, måske. Man kan så lige fortælle, sådan lige hvis jeg kan noget. Jeg spiller harmonika siden jeg var 6 år. Og nu er jeg 66, så det er 60 år siden, jeg startede med at spille. Så det er længe, må jeg sige. Hvad år var det i? Det er også, ja, det kan vi jo så. Det er så, hvor de... Jeg er født i 1952, så det er jo 58. Det skal jeg have mange tak, fordi du vil komme. Velbekomme. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.